altså, som Asger nævnte, det gamle Rom og mafiaen, og der er madlavning, der er fodbold, der er... Legia Vagabond. Jamen, der er, hvad er der? Altså en italienske smørtenorer og sådan noget. Og så tænkte vi så, okay, så Nils er gondolieri, altså sådan en, der sejler gondol i Venedig. Og så lavede vi sådan en skitse til plakaten. Og, du? Jeg lavede en skitse til plakaten, og Henrik var kok, og Asger var på det tidspunkt paven. Og så blev det så lavet om til Cæsar. Og jeg var så godfather, så var jeg så mafia, skulle ligesom repræsentere mafiaen. Og der var ikke skrevet en linje. Og så ligesom siger, okay, hvis det er sådan, vi skal se ud, okay, hvordan kan vi så... Hvordan kan vi få de personer med i nogle sketches? Og på den måde, så det sker helt baglæns. Ja. Altså. Hvor kan I bedst lide at optræde? Der, hvor de glade mennesker er. Altså, De må være over det hele, så jo. nu er det ikke, fordi jeg er fra Aarhus af, men Sønderjyllandshallen har altid været en af vores favoritter, fordi det er et fantastisk dejligt sted at være. Men vi kan også meget godt lide glassalen i Tivoli, fordi den er så intim. Folk, de sidder rimelig tæt på. Det er sådan noget, vi godt kan lide. Asger, du er her for Åben Rå. Har du fortalt nogle røverhistorier til dine 3 andre gutter? Kan du tro, jeg har? Det kan jeg jo ikke lade være med. Og når vi optræder her i Åben Rå, så plejer jeg altid, når jeg skal introducere Gyllegården, og slå over i sønderjysk. Det kan publikum godt lide, og så kommer der også nogle historier der. De andre kan ikke forstå det. Nej, det er det. men publikum kan. Og det er det måske publikum griner af. Ja, men det er jo rigtig sjovt. Ja. Det er helt fantastisk. Altså man kan sige, det er jo i hvert fald noget, som vi oplever. Altså fordi der er ikke nogen andre steder. Hvis man i Nordjylland, hvis vi optræder i Nordjylland og prøver at tale nordjysk, jamen det er der ikke rigtig nogen, der reagerer på. Men i Sønderjylland, hvis der er nogen, der taler sønderjysk, så er folk, de er bare helt vilde. Ja. Det er helt fantastisk at opleve. Det ligger lige i hjertet, sproget, kan man mærke hernede. Ja. Havde I regnet med, at Ørken Sønder, det ville have været en stor succes, efter I startede med jeres første show? Nej. Ikke det ved jeg ikke, om hvad vi havde regnet med. Nej, ja, det synes jeg ikke, vi havde vel. Altså, der var de mennesker, der så det allerførste gang, og også anden gang, hvor jeg så kom med, var utrolig glade. Men altså, vi havde sådan en fornemmelse af, at folk var enormt glade. Der var også nogen, der blev meget støttet, så vi tænkte, okay, de ældre mennesker, de vil sige, det er for frækt. Og børnene må slet ikke komme ind og se det. Så man kan sige, det vil være sådan lidt undergrundsagtigt. Vi vil have måske en stor popularitet, sådan mellemagtigt. Men så er der bare sket det, at udviklingen har gjort med stand-upper og så videre, som jo er meget frækkere, end vi er. At vi er sådan blevet sådan lidt mellemfrække. Lidt for pæne. Ja, og så nu kan de ældre også godt. De synes jo, vi synger dejligt og sådan noget. Så nu må de gerne, og børnene må faktisk også godt komme med. Så nu er det lige pludselig blevet enormt populært. Ja. Helt vildt. Og det havde vi ikke regnet. Nej, det havde vi ikke. Nej, det havde vi måske ikke. Men en ting, der er væsentligt at sige i den sammenhæng, det er, at det er et forkert spørgsmål. Eller sagt for dem, man kan ikke svare på det spørgsmål, fordi det lå slet ikke i luften, da vi startede med at lave det, om det her skulle blive en succes. Og det er faktisk lidt af kernen i det hele, det er, at vi gjorde det, fordi vi selv havde det vanvittigt sjovt med det. Og så var det, og det tror jeg altså smitter af. Og det har det så heldigvis vist sig at gøre. Men der er en holdbarhed. Man kan bedre kigge sig selv i spejlet om aftenen, hvis man har lavet noget, man synes er rigtig, rigtig sjovt og godt, og har arbejdet grundigt med det og sådan noget. Og så er man egentlig ligeglad med, om folk kan lide det. Det er selvfølgelig rart, hvis de kan, og specielt når man skal tjene penge på det og leve af det, så er det også rart, ikke? Men vi havde faktisk ikke de tanker i begyndelsen. Det var kun fordi, hvor kunne det være sjovt at lave det her. Det var sådan. Og det kunne også være sjovt, hvis det gav overskud. Ja. Og det gjorde det jo ikke. Det gjorde det ikke de 3 første gange. Nu tjener vi jo penge på det, ikke? Altså, de 3 første gange, det var ren tilsætning. Og for tænkte, hvad laver I det der for? Jamen, vi synes simpelthen, det er så sjovt. Ja. I skal have tak, fordi I ville stille på vores spørgsmål og bruge jeres tid på os. Jamen, det var så lidt. Det var rigtig hyggeligt. Det var hyggeligt. Ha' en fortsat god aften. Tak. Det var alt, vi havde for den. Lige her ved Sønderjyllandshallen. Vi ses derude på studiet.
Aldrig nogensinde sønderjysk, det der. Det er ikke svensk. Sønderjysk, Olli Hup, det var svensk sønderjysk.